Okay. Hej. Det er så også videodagbog. Ja, med ugedagen op til min fest. Ja. I dag har vi været ude og købe ind til festen. Ja. Sådan rigtig meget faktisk. Vi har fyldt næsten sådan en helt sort sæk med alt muligt sodavand og Chips, slik og kage og alt muligt. Og sprut. Ja, og nu spiller vi fodbold. ja. Det er faktisk rigtig hyggeligt. Og klokken, den er hvad klokken? Klokken, den er 21 et eller andet. 21:33. Ja, og vi hygger os rigtigt, fordi det er heldigvis ikke blevet mærket. Så det er rigtig, rigtig hyggeligt, og vi glæder os super meget til festen. Det bliver så fedt. Ja, jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Det kommer til at stikke helt af. Det kommer til at stikke helt af, altså. Vi giver dem vibration. Ja. Og alt er sådan nogenlunde på plads. Vi har fundet teltet, vi skal være i, og vi har lejet stole og borde, og vi har fundet ud af, hvad musik og med lys og alt muligt. Det er virkelig, virkelig. Ej, vi har ikke fundet helt ud af noget musik. Vi mangler en hel del endnu. Ja, men vi har jo ligesom fået det overordnet, at vi skal have det der højtaler. Ja. Så i morgen går turen ud på, da vi skal farve hår på Jacqueline. Ja, farve hår for mig. Og så skal vi have hentet højtalerne. Ja, og prøve på at få dem hentet. Og så skal vi finde en masse musik og lægge det ned på nogle CD'er, som vi så vi kan bruge på anlægget. Ja, præcis. Så det bliver fandme ikke nogen helt kedelig fest. Nej, det gør det i hvert fald ikke. Især ikke noget, der skal fejres, mand. Nej, og jeg skal have mange gaver. Så jeg har bare til gaver med, ellers bliver ikke det. Jeg køber 2 gaver. Jeg har gerne 3, hvis der. Nej. Men det skal nok blive super hyggeligt, og vi swagger bare ud af hovedet. Ja. Så ja. Og klokken, den er 21:35 faktisk. Og vi har snakket i 2 minutter og 10 sekunder. Det var hyggeligt. Ja. Og så det her vil vi smutte hjem, og så vil vi sove indtil i morgen. Ja, og så går vi i gang morgen tidligt. Ja, meget tidligt, fordi jeg smutter hjem til Jacqueline. Rigtig for at farve mit hår. Ja, for at farve. Det her hår, der skal være meget plantinblond, hvis det kan blive det. Ja. Og så smutter vi til Holbæk for at have nogle højtalere. Yep. Og så finder vi ellers lige ud af, hvad vi skal lave. Og vi har også været oppe på sin fest. Ja. Mine brohester. Og vi har været i Holbæk. Alt i alt har det ikke bare været en vild fed dag i dag? Jo, faktisk. Det har faktisk været en vild god dag. Ja, en rigtig god dag, og vi har været i Holbæk, og vi har været i Vaffelhuset og chillet i et par timer. Men ja, det har været rigtig hyggeligt. Det har været super hyggeligt. Og det må vi gøre igen. Ja. Så vi vil lave en videodagbog de næste mange dage op til Jackies fest. Og så vil vi lægge den ud på dagen, og så vil vi tagge jer, der skal være med til festen. Og hvis der er nogen, der ikke er blevet tagget, så ved jeg, at det også er til jer, fordi jeg er ikke helt styr på det. Og så hvis der er nogen, der kommer til at blive tagget, og de kommer alligevel, så må jeg altså bare lige øve for det. Bær over med det. Ja, fordi det er lidt ked af. Og så laver vi også en video, når vi gør tingene klar og sådan noget, og så lægger vi den ud på selve dagen også. Ja, det gør vi. Og så bliver alt men hvor sjovt vi har det, når vi sætter højtaler op og dækker bord. Men det kommer til at stikke helt af, det bliver så fedt. Og det, jeg glæder mig i hvert fald til at se alt sammen. Så det skal nok blive hyggeligt. Men så vil vi fortsætte igen i morgen. Ja. Og vi må håbe, I får en fortsat god dag. Ja. Og jeg glæder mig rigtig meget til, at I kommer. Jeg glæder mig faktisk til at se jer alle sammen, for det er rigtig lang tid siden med nogle af jer. Og det bliver bare fedt. Så knus og kys. Ja. Jacqueline. Hej.